og sådan taler krigsmagten Roms øverste feltherre. Hvordan kan det folk i løbet af bare en god snes år blive så senilt? I sandhed, jeg stille må være kritisk, når man sender dig til mig med så latterligt tilbud. Jeg har 84.000 tropper, du har kun 50. Jeg vidste ikke, en ulv kan blive så tandløs, at den ender som får. Fred beder Rom om. Århundreder har været frem gennem blod, nedtrampede marker, afbrændte byer, befolkninger lagt i slavelænker, har markeret jeres vej. Du spurgte mig før, om I ikke har leget som barn. Det har jeg, min herre feltherre. Jeg har leget på de grus dynger, som I omskabte byerne til. Min far tog mig fra min mors bryst ud i felten. Kun 9 år gammel lå jeg på knæ mellem rygende ruiner, prøvede med min lille hånd at stoppe blodet fra det bærende sår i fars venstre side, som I havde bibragt ham. Sådan er det, jeg har leget som barn. Nu vil I fred. På toppen af jeres røvede bytte vil I have fred til at sidde og mæske jer, mens de folkeslag, I har lagt åg på, bliver ved med at øge jer bunket. Du gamle ræv med lallende hyklertal, kommer du her til mig, som skæbne oprejst, udvalgt til at gøre ende på jeres skamløse krammerherredømme, bringe sejr og frihed til de nationer, I holder under jeres slavepis. Du vil vel ikke gentage det, og en gang til. Gentage? Ja, undskyld mig. Jeg hørte ikke rigtigt, hvad du sagde. Du vil vel ikke sige det en gang til. Jeg fattede ikke helt meningen. Jeg blev lidt distræt, og det er denne måde at tale på. Man har sagt mig, at sådan bruger man at tale til en folkeforsamling hjemme hos jer. Men dels er jeg jo bare et enkelt menneske, og dels taler vi ikke sådan i senatet. Vi har den overtro der, at den, der råber højst, har ikke noget videre på hjertet. For sandheden skaffer sig ørelyd i kraft af sig selv. Ja, sådan har vi vores fordom i senatet, men vi er jo også et gammelt folk. Måske denne samtale kan sluttes. Jeg frygter, du har ret. Jeg beder undskyld, jeg kom her. Jeg har spildt min tid. Nå, det gør nu ikke noget. Jeg har nok af den. Jeg har spildt din, og det er værre. Jeg er helt spildt er mit besøg dog ikke. Det har skaffet mig en indsigt. Mit folk har ret. Der er kun én måde, man kan overbevise folk som dig på, og en nation, der forstår folk som dig, nemlig ved at slå jer ihjel, hvilket så må effektueres. Så er vi af jer, af romerne. Jeg gik over alperne, og mødte jeg ved Titinus, jo jeg tilbage over på. Jeg løb jeg igen ind ved Trebia, spredte jeres lig som gødning over Norditaliens slette. Jeg viste Flaminius den hån, og går ham forbi, lokkede ham efter mig ind i snevringerne ved Trasimenersøen, offrede kun 1.500 tropper på at slagte 15.000 af jeres elitesoldater. De 2/3 af Italien ejer jeg nu. I morgen kaster jeg mig over Paulus og Varus 24.000 her uden for deltet. Hvordan det går dem, det skal du få at se, hvis du lever i morgen til ende. Og hvad så? Hvad så? Det er mig, der skal spørge, hvad så? Du vil vinde stort bytte. Guld i tyndevis, våben, fetalje. Og hvad vil I? Og dine ryttergeneraler vil sige til dig,
Om en måned kan du spise frokost på Kapitol. Nu ligger vejen til Rom dig åben. Og mine generaler vil have ret. Generalerne vil have ret. Vejen til Rom ligger dig åben. Men du slår ikke ind på den vej. For Rom ligger ikke åben. Og hvorfor ikke? Om jeg må spørge. Og hvorfor skal jeg sige dig, hvad du selv ved så godt som jeg? Du kender jo det romerske folk. Er jo værre det går det, des roligere bliver det. Det tror og tvivler på mig. Men et tror det på. At hvert nederlag vi lider bringer os nærmere til sejren. Ryk frem mod Rom, feltherre. Hvis du er uforstandig nok til det. Fra en af højene uden for byen kan du måske få et syn og se, der vil forfærde dig. Du vil se en senator bevæge sig tværs over forum i løb, og dine knæ vil blive til vand under dig, for det ved du, at når en romer skynder sig, begynder mirakler at ske. Fortvivlelse er en god tandpasta. Den giver forårene ulvetænder igen. Rom er en million by. En million ulve kan du ikke kæmpe imod. Så vil du dreje bort fra Rom og gå mod syd. Norditalien er midt i forgårs. Mellemitalien ejer jeg siden i går. Syditalien binder jeg mig i morgen. Der vil alle jeres forbundsfælder falde fra. De vil ikke falde fra. De kan ikke lide os, måske, men de hader dig, for du er ulv. Ulv, sådan som vi har været. Vi har forandret os, men du bliver aldrig andet end ulv. Vi har erobret verden, kaldt en forbrydelse, men derefter har vi vist, vi duer til at styre den. Det ved vores forbundsfælder. Derfor falder de ikke fra. I drives af had og hævn og trang til selvhævdelse. I stiler stort. I kæmper godt. Historien vil nævne jer med beundring og respekt. Du er meget mere end mig og mine, det ved jeg godt. Men jeg holder af at se småbørn lege. Således talt i de år 538 efter byens grundlæggelse, Quintus Fabius Maximus, feltherre og bedstefar. Du taler som om Rom var en evig stad. Evig. Gammel. Det er det modsatte af evig. Forbenet og forkalket har overlevet sig selv. Dens time er inde. Evig. Den evige stald. Dog en fare har den. Det er dens magt. Men hver gang vi vil doske hen, sender Jupiter en forskrækkelse som dig, med din pikkæp til at mundre os vågne igen. Det er mere end en pikkæp, jeg kommer med. Hvad vil de millioner ulve gøre, når de ingen tilførsler får? Når jeg har Italien i min hånd, må Rom dø af sult og sot. Og du? Hvad vil du dø af? Du står i Syditalien med dine hære. Romerne vil udnævne en mand som Marcellus. Du vil slå ham i et slag, i to, i tre. Så vil romerne atter udnævne en gammel tåbe som Fabius Maximus. Du rykker frem imod ham, men så er han veget. Du finder ham et andet sted, og atter flygter han æreløst. Den gamle leg om igen. Hvor bliver vores sejre af, spørger de hjemme i Karthago. Er Hannibal på retur? Husk,
De er et ungt folk, vant til kun at vinde. De har ikke en gammel kulturs reserver over for tab af prestige og slag. Så stormer jeg rum! Rigtigt. Så drives du til at gøre det, som du egentlig godt ved, du ikke vil. Du stormer rum. Det kunne ligne et rokkehoved, som gamle Fabius har foræret dig rum. Går han i barndom? Måske. Men rum går i alderdom. Der er mange brystfældige kvarterer, man kunne stå sig ved at få brændt af. Men hvor blev Fabius af? Hvor er hærene henne? Her fanden, der taget romerne, de er oppe i bjergene, de er ude i sumpene, de er inde i krattene, de er her og der og alle vejene og indtil steds. De taber, de flygter, og de er til latter for verden og uden ære og ved selv knap ud eller ind. Kun ét ved de. Ikke at de er udvalgt af skæbne, kåret af guden og opfyldt af kaldelser. Altså noget fint noget. Nej. Bare det, at de vil holde ud. Den enkle visdom, der har gjort dem til herrer over folkeslagen. Så længe som bjergene går opad, og der er vand i havet, vil romerne holde ud. Hannibal, Fønikens geniale feltherre, en gammel romer byder dig sin hånd. Skal vi ikke spare verden? Ha! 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 Så kondolerer jeg dig med sejren i morgen. Farvel.